Er du driftsleder i en virksomhed med en omfattende maskinpark? Og kan det være lidt svært at få styr på reparations- og vedligeholdelsesopgaverne? Så er Serviceplaner løsningen. Det er en online tjeneste i skyen, hvor du kan styre alle vedligeholdelsesopgaver og dokumentere udførelsen. Fra din computer, tablet eller mobil kan du oprette nye opgaver til medarbejderne, samt følge med i, hvad status er på alle opgaverne. Derudover kan du på den enkelte maskine uploade billeder og manualer. Opgaverne gentages automatisk med bestemte intervaller, så I aldrig glemmer noget. Dette medvirker til at reducere antallet af uforudsete driftsstop. Medarbejderne kan se på deres tablet, hvilke opgaver de skal løse på hvilke datoer. Herfra kan de også registrere udførelsen af opgaver og samtidig sikre historik og dokumentation. Det kører jo som smurt. Vil du have overblik over opgaverne i din virksomhed? Tjek Serviceplaner her.